En anden ting, som vi ved, og som jeg tror er særdeles vigtigt, når vi skal tænke træning, det er feedback. Det er oplysning om resultatet af træningen. Og det er der, hvor vi ofte ikke er gode nok, eller ikke tænker os godt nok om. For at illustrere, hvad det her det drejer sig om, så har vi lavet nogle meget, meget simple forsøg her, hvor vi har haft forsøgspersoner, der skulle løse en meget, meget simpel opgave, som bestod i bare at træde ned med foden så hurtigt som overhovedet muligt. Det svarer altså lidt til, at hvis I bare tager tommel og pegefinger og prøver på at lave den så hurtigt som overhovedet muligt, ikke? Hvis I prøver på at gøre det rigtig, rigtig hurtigt, det er pokker svært at fornemme, hvor vi den der, den lige var hurtigere end den der, ikke? Fordi det er noget, vi almindeligvis ikke rigtig har et mål for. Og det gælder rigtig mange af de ting, som I gerne vil lære patienterne, at de skal blive bedre til. De kan simpelthen ikke, de ved ikke præcis, hvad er det nu lige, jeg skulle blive bedre til. Der er de brug for feedback, der fortæller dem, hvorvidt de blev bedre, når de lige lavede det her. Ikke? Og der er der nogle problemer i det. Ikke? Hvis vi ser her, den grønne der, det var os, der legede, om vi så må sige, trænere eller fysioterapeuter. Så de startede med 1-40, ikke? 40 gange prøvede de denne her opgave, prøvede simpelthen at lave bevægelsen så hurtigt som overhovedet muligt. Og så stod vi bagved og hæppede på dem, ikke? Og sagde, ja, men du klarer det godt, hold nu modet op, ikke? Du ved, kom så, gør det så godt du kan, ikke? Og så kan I se, så opnår vi en forbedring på måske en 20% eller sådan noget lignende, som faktisk ikke engang var statistisk signifikant. Så hvis vi skal sige det ud fra rent matematiske termer, så blev de ikke bedre. Den røde der, der gjorde vi en meget, meget simpel ting. For det første så gik vi til frokostpause, og så overlod vi dem med en computer, hvor vi gav feedback med hensyn til, hvor hurtigt de lavede bevægelsen. Vi havde sat et lille måleapparat på deres fod, som fortalte, hvor hurtigt bevægelsen var, og på deres computerskærm, der var der så en lille prik, som bevægede sig højere og højere op, jo hurtigere de lavede bevægelsen. Og som I kan se, i løbet af de der 40 gange, der blev de faktisk dobbelt så hurtige. Højst signifikant, ikke? Det var det eneste, der skulle til, og vi kunne holde mund, og vi kunne sidde og drikke kaffe og bare se på dem, og så blev de bedre, ikke? Det går så langt, at vi faktisk også kunne skrue ned for lyset på computerskærmen, indtil forsøgspersonerne sagde, at nu kunne de ikke længere se pletten på computerskærmen. Og når vi spurgte dem om, hvor de troede, den var, så gættede de som regel forkert. Alligevel kan I se, det er den sorte der, der er i midten, så blev de bedre, selvom de sagde, at de ikke selv kunne se den. Med andre ord, så var vi nu kommet ned under tærsken for, at de bevidst kunne se det, men deres hjerne havde stadigvæk registreret et eller andet, og kunne altså på det ubevidste plan gøre, at de blev bedre. Og det får straks en klokke til at ringe ind i hovedet på sådan en som mig, ikke? Fordi det kender vi til. Det kender vi til fra forsøgsdyr, nemlig når vi taler reinforcement of learning. Det er kendt helt tilbage fra også skinnerbokse, hvor rotten den trykker på en pedal, ikke? Og så får den noget at drikke eller noget at spise osv., og så ender med, at den hele tiden trykker på den der pedal, ikke? Det er faktisk det samme, der sker her. Det er ren og skær belønning af en bestemt adfærd, som vi laver. Og det behøver vi ikke sådan at være bevidste om, fordi det foregår dernede dybt nede i hjernen. Der ligger der nogle områder, som frigiver dopamin og bader dels vores præfrontale hjernebark og dels vores basale kerner i masser af dopamin, når vi oplever en succes. Ikke? Det drejer sig om, det er altså, når vi laver bevægelser, og det er det her system det er udviklet til, og det findes hos alle dyr, også os, det er succesoplevelser, ikke? Når jeg griber om denne her, så har jeg altså ikke noget formål inde i mit hoved, der hedder, hvor ville det være fedt at lige lave denne her bevægelse, ikke? Det er, fordi jeg gerne vil have denne her op i hånden, ikke? Og jeg vil gerne se, hvad der er på den, ikke? Schwups, succes, belønning, denne her bevægelse, den var god. Det er sådan, vi lærer nye bevægelser. Det er ved at have et belønningssystem derinde, der siger, wow, succes, det er, når vi får noget at spise. Det er, når vi har været ude på savannen og fundet de der bærbuske, og så inden de får noget sukker ned, så siger det bum, masser af dopamin ud i vores hjerne, sådan at vi kan huske, hvordan pokker vi fandt de der bærbuske en anden gang. Ikke? Så dopamin booster vores hukommelse, sørger for, at bestemt adfærd bliver ved med at være der. Det er præcis de samme systemer, der bliver aktiveret, når vi kommer til at lide af ludomani. Ikke? Den der oplevelse, når den store gevinst, den er der ikke. Boom, dopamin. Og så kan vi ikke lade være med at gøre det igen og igen og igen. Ikke? Det er det samme, der sker, når vi tager heroin og alle mulige andre forskellige vanedannende stoffer. Masser af dopamin derud,
i vores hjerne, og så kan vi ikke lade være med at lave den der adfærd, som giver os den der dopamin. Vi elsker dopamin. Det betyder, og det er her det helt vidunderlige det er, hvis vi tænker os godt om, så kan vi gøre vores patienter afhængige af at lave de rigtige bevægelser. Vi skal bare sørge for at belønne dem hver gang. Ikke? Det, der er jeres problem, når I står der som terapeuter, det er, at I er præcis lige så dumme, som vi er, og ikke ved præcis, hvornår de er gode og hvornår de er dårlige. I bliver nødt til at vide noget mere om, hvornår de er gode og hvornår de er dårlige, og så give den der feedback på det helt rigtige tidspunkt. Jamen det er et så vidunderligt spørgsmål, og det vil vi så gerne have kigget på, fordi de har åbenlyst et problem, ikke? Fordi de ikke har det der dopamin i tilstrækkelig omfang i hvert fald. Så selvfølgelig så er de hæmmet i deres indlæring i allerhøjeste grad. Og det er de. Og dermed så er det også svært at gøre noget ved Parkinson-patienter, fordi de ikke har det der til at hjælpe med den træning. Ikke? Så kan vi give noget dopamin eksternt fra, og vi kan håbe på, at det kan anvendes, hvis vi giver det på den rigtige måde. Ikke? Men det er sådan noget her, det drejer sig om. Ikke? Det kan vi også udnytte og tænke os godt om. Ikke? Så vi er i gang med at lave det, der hedder et PewDiers-projekt. Og det er, fordi der var en af mødrene til de her børn med cerebral parese, der havde hørt mig holde foredrag på et tidspunkt, hvor hun synes, det jeg sagde, det var faktisk fornuftigt. Ikke? Fordi det var lidt det, hun havde oplevet. Så hun tænkte, hvordan kan jeg nu gøre det med mit barn, som har den der dropfod og ikke vil sætte helen ned? Og så fandt hun på at gå ud og slå pivdyr ihjel og sy dem ind i strømperne på hendes barns strømper. Ikke? Sådan at barnet altså lærte at sætte foden ned ved at høre om det her pivdyr, det nu sagde, når foden den blev sat ned. Simpel feedback om, at det blev gjort rigtigt, ikke? Det virker ikke, hvis man bare sådan har et barn, der hele tiden løber rundt og siger piv, piv, piv. Vel? Så det blev nødt til at blive bygget ind i nogle lege, hvor opgaven det var at få pivdyret til at sige noget 3-4 gange, eller hvad det nu kan være, når det løb hen over gulvet, eller og så videre. Det sjove ved det her, det var, at det bredte sig til den børnehave, som barnet gik i, så alle de andre børn også ville have de her pivdyrstrømper. Så altså en hel epidemi af pivdyrstrømpebørn, der render rundt og laver forskellige lege omkring det her. Ikke? Skide god idé. Og det er sådan nogle ting, vi skal tænke på, når I også skal ud og hjælpe børn og hjælpe forældre med at blive bedre og udnytte denne her feedback. Ikke? Vi er i gang med et projekt sammen med DTU lige for øjeblikket, hvor vi prøver at udnytte den der idé, så vi syr eller laver nogle små indlæg i sko eller i strømper med en Bluetooth-enhed, der så kan sende besked op til alt muligt. Så det kan være brødresterne, der går i gang, eller kaffemaskinen, der går i gang, hvis de sætter hælen ordentligt ned. Ikke? Eller det kan være noget musik, noget lys, eller hvad det nu kan være. Ikke? Alt, hvad man kan finde på. Plus, det der også kan være, det er en skridttæller. Årsagen til det igen, det var denne her mor, som jeg mener er et af de mest geniale mennesker, jeg nogensinde har mødt. Ikke? Fordi hun havde faktisk fundet ud af, at man i Pokémon-spil faktisk kan få point, hvis man har gået et vist antal skridt i løbet af dagen. Så kan man få nogle ekstra figurer i sit Pokémon-spil. Så der findes skridttællere, som man så kan uploade værdierne fra til sit Pokémon-spil, og så kan man få en ekstra figur. Det gør vi da bare med de her børn, ikke? Så hvis de har et vist antal gange i løbet af dagen sat hælen i, så sørger vi for, at de kan sætte deres skridttæller til Pokémon, og så kan de få en ekstra figur, ikke? Det er motiverende, og det sørger for, at de vil gøre det her, og så forsvinder den der dropfod, altså, fordi de lærer at gå på den rigtige måde, ikke? Så brug jeres fantasi. Tænk i de her retninger og se, om I ikke også kan komme med en lige så genial idé. Ikke? Jeg er sikker på, at der er masser af de der idéer derude. Ikke? En af dem, det er en af vores PhD-studerende faktisk, Henrik, der også underviser med svømmefødder. Hvorfor ikke give børnene nogle svømmefødder på? Fordi så skal de altså træne deres fødder til at gå ordentligt. Ikke? Og det giver dem også den der feedback om, hvad er det egentlig, jeg gør? Giver dem noget opmærksomhed omkring det. Ikke? Hvor længe virker det? Det ved vi ikke. Men det skal da prøves af, ikke? Og det er den slags idéer, vi bliver nødt til at tænke på, for at se, om vi kan bruge det her til noget. Ikke? Men det, I skal tænke, det er, at vi skal give den der belønning så hurtigt og effektivt som overhovedet muligt. Ikke? Vi ved, at belønningen skal gives inden for 2-3 sekunder, efter at bevægelsen den er udført. Og det betyder altså, at det ikke nytter noget, at I bare står der efter en træningsseance og siger, du gjorde det rigtig godt i dag, fru Jensen. Ikke? Fuldstændig ligegyldigt. Ikke? Det kan godt være, at fru Jensen er glad for, at I siger det, og det sørge for, at de har et godt forhold til hinanden osv.
Men det hjælper ikke noget på træningen. Træningen, det skal være hurtigt, det skal være konsekvent, når de har lavet bevægelserne. Ikke?